jeg tror, at nu, vi er ligesom, vi snakkede lidt om Anders Ostergang. Det skal vi sådan set ikke i dag. I dag skal vi snakke om Drax til FIFA. Hvorfor spiller jeg ikke FIFA? Og så skal vi snakke om i detaljer, hvorfor. Hvor mange penge har jeg brugt, og så videre. Jeg spiller ikke FIFA. Jeg vil egentlig helst streame FIFA, da FIFA er det bedste content. FIFA er klart det bedste content, du kan lave på stream. Vil jeg sige, det er uden sammenligning det klart bedste content. Fordi at FIFA, der er lækkerhed hver dag. Der er mulighed for lækkerhed. Hver eneste dag er der mulighed for lækkerhed i FIFA. Det er der. Og vi kan lige kigge på det. Vi skal kigge på dingoheden. Det er ligegyldigt det her. Bare lige en her. Altså, pakker Nike'en ikke? Hvor den henne her? Ingen på særen. Ikke? Altså i FIFA, der kan du kan pakke det her moment her. Det kan komme hver dag. Det her moment. Det kan komme hver dag. Hvor vi pakker en Nike'en eller pakker eller noget sindssygt. Og det er ret lækkert, at du kan have de der PogChamp-momenter. Du kan have de der helt syge momenter. Momenter, du ikke glemmer. Det er fedt at have det moment. Det er fedt at have muligheden for det moment hver dag. Det har du ikke i WoW. Det har du heller ikke rigtig i Fortnite osv. Selvfølgelig kan du få noget syge kæde osv. Men det helt syge moment, det kommer i FIFA. Ikke? England. CB. Icon. Det er løgn! Jeg sagde det for sjov! Du ved, det der moment, hvor man pakker en Icon. Hvor man pakker en icon, guys. Eller laver icon pack og så videre og så videre. Det er simpelthen her 7 icon packs. Man skal altid huske at like sin egen video, ikke? Prøv at se, like sin egen video her. 170 dislikes. Altså det, du ved, du sidder bare, der kommer hele tiden lækkerhed, eller vi ser for eksempel kælderdrengen, han får R9 Prime. Du ved, hele tiden noget spændende. Weekend League er det spændende. For eksempel, hvis man ser Anders Weigang, får han 30-0, eller taber han de første kamp, eller hvad får de andre? Får de elite, og så videre, og så videre, og så videre. Hvad får folk? Du ved, ikke? Og så videre. Så derfor, det er virkelig, virkelig, altså, der er så meget at lave. Vi laver, man laver hold, man icon pack, og der er så meget content i FIFA. Hvornår kommer Zlatan flashback? Det bliver stor Rooney, end of era, og så videre. Der er så meget content i FIFA, men det koster også kassen FIFA, og derfor vi ikke spiller lige nu. FIFA, det koster kassen, gutters, og det er derfor vi ikke spiller lige nu. Jeg bruger hvert år i hvert fald 50.000 på FIFA. Jeg har brugt nok 200.000 på FIFA. FIFA 19, FIFA 20 og FIFA 21 har jeg nok brugt 200.000 kroner. Det er, jeg har ikke brugt 300.000, men jeg har i hvert fald brugt 200.000, det har jeg virkelig. Måske jeg brugt 180, du ved, ikke? Men ja, du kan se, det er derfor, jeg spiller FIFA, fordi for mig, jamen, selvom jeg har et gigant hold, så er jeg måske, men jeg får max sgu lidt. Jeg rammer jo ikke hver gang niveauet og så videre, men jeg bruger bare for mange penge med FIFA, derfor bliver jeg nødt til at tage en slapper. Jeg kunne ikke sige, at FIFA ikke kommer igen. Jeg har lyst til at tænde FIFA op nu og fyre den af, men jeg ved bare, at det er ikke så meget mobile packs, men bare det, jeg skal altid have mulighed for at spille draft, og draft koster 700 kroner hver gang, for at du får 12.000 point, koster lige 680, ikke? Men du ved, hvad jeg mener, det er bare, at selvfølgelig tjener vi penge på streamen, og vi har god support, og alt det der gode shops, og dit og dat, og du, vi har nogle legendariske gutter på kanalen, der virkelig, der ikke støder os på roten, bitch, dono, så vi har nogle gode gutter på kanalen, og når vi spiller FIFA, så har vi endnu flere gode gutter. Det har vi virkelig. Så det er bare sådan, at den er skid, den her, ikke? Problemet med den er skid, det var, at hvis jeg trykker den helt ud, så er der altså lort i buks, bror mand. Og det prøver vi at være med at lave, ikke? Så jeg har brugt 200.000 kroner på FIFA. Jeg tænker på FIFA hver dag, specielt fordi, at vi kom i mode, efter vi lige så vejgangvideoen i går, og vi lavede den af vejgangen, så kom vi i mode. Der er så meget content i FIFA. Der er så meget content i FIFA. Det er det virkelig. Jeg savner det allerede. Jeg savner det allerede, ikke? Det gør jeg. Det må jeg sige. Jeg savner allerede FIFA. Det gør jeg sgu godt. Men ved du hvad? Hvis jeg nu kommer tilbage igen i FIFA en dag, hvem ved?
der er så meget hype i FIFA. Det er så content. Man bliver også træt af gameplayet, det gør man. Men hvis du mixer op med draft og SBC og så videre, icon packs, så kommer der uendelig content. Og hvis jeg et år kunne som starte med at købe 1 million view points, ligesom vi har, du ser, at vi har det donation goal her, ikke? Vi har det donation goal. Står op i højre. Ikke det andet der, det er PlayStation 5. Det har vi der altså sådan. Så har vi fået 14.000 på donation goal, og jeg har 14 dages pause. Det havde nok været 25.000 nu. Hvis jeg ikke kan holde pausen og så videre, det har blevet FIFA, så det kan vi sagtens få klaret, og så 1 million 4 points, og så ikke købe mere over, så har man uendeligt til draft og så videre. Det er vejen frem, ikke? Så ja, vi har brugt 2.000 FIFA, goddes. Vi skal tilbage i FIFA på et tidspunkt, men ikke lige nu. Vi prøver at lade være, jeg prøver at lade være med at gå tilbage, men det vil sige, det er mulighed for, at jeg kommer tilbage. Det er mulighed for, at jeg kommer tilbage, men jeg håber, at jeg kan lade være, fordi at muligheden for at bruge flere tusind kroner om dagen, den er til stede. Den er ikke til stede i WoW, det er en meget god sikkerhed at gå i seng med. Hey, jeg kommer ikke til at bruge penge i dag. Jeg kan ikke huske, hvor jeg sidst brugte penge. Jeg tror, at sidste gang jeg brugte penge, det er omkring en uge siden, hvor jeg købte Just Eat på vand. Jeg skal virkelig skide lidt om lidt. Jeg bruger generelt ikke nogen penge. Så det er også derfor, vi har råd til at købe FIFA-point, fordi jeg sparer altid penge. Jeg har ikke rigtig brug for noget. Det eneste, jeg skal købe en masse iste og en masse drikker til abonnementen. Det skal jeg måske gøre i dag. Men ellers så bruger jeg ikke rigtig penge. Men. Så alt hvad jeg får ind i bits og sops, så går bare ind på kontoen og chiller. Du ved. Jeg bruger ikke rigtig nogen penge. Men. Så ja. Jeg tænker på FIFA. Jeg vil gerne tilbage i FIFA. Men planen er lige nu. WoW. Der kommer masser af hype i WoW. Vi skal problemet med WoW, vi skal lige have nogle gutter ind for stream. Jeg håber, at vi kan få nogle af de lokale gutter ind, en BB og så videre, så videre, videre. Vi kan få nogle af de der lokale gedder ind, sommerhus og så videre, hvem vi ellers har, nogle af de, vi skal lige gang i Mads, alt det der, morfar, alle de der gutter, som kan, mokkerdrengen, ikke? Alle de der gutter, som vi kan få ind i FIFA, dem, eller ind i WoW, skal vi ind i WoW, fordi så bliver det altså lige pludselig sjovere, ikke? Tror nok, der er folk, skal komme til at se dropper, ikke? Så ja. 2.000 har jo FIFA, gutters. Forstår du, hvorfor at jeg holder pause FIFA? Forstår du, hvorfor jeg lige er lidt tøvende med at gå ind igen og tabe sulten? Men er du enig i, at FIFA er det største content-spil på Twitch? Jeg mener, at FIFA er det klart største content-spil, der findes. Det er større content, og selv hvis jeg var en Fortnite-ged, eller i Warzone, jeg ser, så vil jeg sige, at FIFA er det største content, fordi der kan komme det der helt syge pack-moment hver eneste dag. Der kan komme det helt, helt spændende. Vinder du draft-finalen, åbner du noget godt, Så videre. Der kommer det der weekend league hele tiden hype med Anders Vejr gang og så videre. Der er hele tiden noget sygt i FIFA. Derfor holder jeg lige 4 pause, gutters. FIFA kommer tilbage selvfølgelig, men lige nu er det fuld WoW. WoW, EM, og så FIFA senere på året. Det ser vi på, ikke gutters? Nu vil jeg gå ud og skide. Forstår du, hvorfor jeg holder pause i FIFA? Skriv, hvad du synes, om jeg har brugt ca. 200.000 kroner på 3 FIFA'er. På 2 år. 200.000 kroner på 2 år. Er smart, bror mand. Hej.